Hej, Gud. Kan du lige passe på den øret der? Ja, det gør jeg. Der er sådan en afstemning. Nej, det. Du er så dygtig. Du skal lave noget for øjnene, Tinelle. Nej, hvad bliver du fint? Det er også sejt, den er 9 måneder, hvad den var allerede maskinen til på. Hej skat, hvor du klippet hår? Der er Nina Patrick, når det er, han bliver klippet kort. Han bliver også mere lyshåret. Det skal nok holde ham. Og det har jeg set, han skulle næsten have sådan en hængekam ned. Jamen, det, der skal altså også være lidt i nakken. Synes du ikke det? Jo, det skal der. Prøv at se, hvis man har den her hane. Ja. Det vil da se sejt ud. Prøv at komme herover på den her side. Kan du ikke se det? Jo, det skal han have. Så, Basper. Han synes, det er dejligt. Det kan du se på. Ja, det tror jeg også, han gør. Ej, hvor er han bare cutie. Prøv at se.